Ja. Så, men vi mangler kun 30.000 tilbage. Okay. Men det er jo mere med, vi er jo pensionister, og vi har ikke så behov for så meget, så jeg ved ikke lige, hvad jeg har tilbudt. I pensionister, jamen, vi har jo en rigtig fin model i 208. Ja. Pensionister har I store kursusbehov, børnene er langt væk, eller? Ja, vi er sådan 15.000 om året kører. Okay. Så snakker vi benzin nu. Ja. Der er ingen grund til at køre diesel så. Jeg skal lidt på den der 107, Ja. og det var noget. Ja. Jamen, bestemt, men skal vi ikke gå ind og kigge på den? Det var fint. Så tager vi en kig. Ja. Hvad så? Hvad synes I? Ja, men det er ikke rigtig sådan, ja. Om det skal være 107 eller 208, eller måske 2008. 2008, ja. Ja. Den er lidt højere, og den kan vi måske heller ind i. Ja. Og jeg er derude her. Ja, også. Det sagde du jo. Ja. Så, jamen, jeg ved ikke med priser, så er det jo, det skal også være så billigt som muligt. Hvad med finansiering? Ja, men det bliver vi jo nok nødt til, men vi har selvfølgelig lidt hjælp her, vi skal ud i verden hen. På den gamle bil, eller? Ja. Ja, okay. Ja. Det er altså en udfordring. Ja. Men, hvor gammel er Saaben, siger du? Jamen den er 4-5 år. 5 år. Og vi antager, at den har en værdi, og altså, det skal være realistisk. Hvis vi nu antager, at den har en værdi på 50.000, altså, nu er det bare lige for at få det plads. Og hvad skylder I så ind? Ja, vi skylder 30. I skylder 30, ja. Den har en værdi på 50. Jamen altså, så skal vi jo prøve at lave et regnestykke. Hvor lang løbetid ønsker I? Hvad er vigtigst? Jamen det skal være så billigt som muligt, så det skal bare være så mange år. Ja, okay. Så lav en ydelse som muligt. Det giver så selvfølgelig så lang en løbetid som muligt. Jamen, og så er den jo bygget, og skal vi jo gå og kigge på den lige, eller hvad? Det kan vi godt. Det er jo en fantastisk bil. Ja, det er det sådan sært, det er. Altså nu, i det her tilfælde, der har vi faktisk vurderet, at bilen den er 50, altså i forhold til, hvad han skylder over, det var derfor, jeg fiskede efter den. Det var ikke værdien over bilen, jeg faktisk anslog. Men i det her tilfælde, det du lige kan beslutte dig for. Der regner jeg med, at han skylder det halve over bilen, for det, hvad det er værd. Yes, færdig. Ja. Det jeg tænker, det er, at det du lige kan afgøre med dig selv nu, sådan næste skridt, det er, skal jeg ud og kigge på den her Saab, i forhold til, vil jeg hente nogle informationer der, eller vælger du at gøre noget andet og sige, lad os lige prøve at finde ud af, ja, præcis, hvad er det lige, du skal ud og køre i? Det må du lige afgøre med dig selv, og så prøver vi bare at køre ned derfra. Okay? Ja. Jamen, skal vi ikke prøve at se på den her 2008 her? Jo, det er godt. Hvad synes jeg om den? Den er jo fin, men den er rimelig nem at komme ind i, og den er jo en fin bil. Men vi vil også gerne have tilbud på, hvor meget vi skal af med. Men kunne jeg tænke jer en prøvetur, fordi så kan jeg lave et regnestykke imens, eller? Det gør vi godt så. Ja. Så er du konen med? Ja. Så ja da. Ja, hvad så går jeg så ud i køren, ja. Så er du færdig med det. Det er omningen. Hvad hedder det? Hvad synes du om bilen? Jamen det gør jeg godt. Men vi er selvfølgelig lidt interesseret i, hvad du kan give for Saaben. For vores fantastiske sag. Ja. Jamen, jeg tror, at værdien på Saaben, den ligger på 25.000. Men du siger, hvad blev vi enige om? Vi blev enige om hans skyld? Ja, jeg skylder 30.000. Du skylder 30.000? Ja, vi har nogle fraskæld 30.000. Ja. Altså en realistisk pris på den bil, altså hvad... I det her leg, der har vi jo faktisk... Det er bare lige 50 for fanden. Ja, præcis. Det er bare, lad os bare tage udgangspunkt i det. Så skal vi ind og have regnet på det her. Ja. Nå, men hvis du giver mig 50 i hånden, så har jeg jo til for eksempel 20.000 i udbetaling til
til 107, så er jeg fri for at tænke på det, så er det kun en måned ydelse. Ja, Det står op. det er rigtigt. Det er rigtigt. Jamen, det koster cirka 1000 kroner i måneden. Med 107. Ja. Men Hvad med vægtafgift og sådan noget? Det er jo fordi, vi betaler sådan en høj vægtafgift, det er også... ja, det er noget. Det er dyr. Men 107. Men skal vi, hvis vi nu skal holde os til 2008. Ja. Det var den, du udkører i. Ja. Er det den vi skal sigte efter? Jamen det kommer an på, hvad vi skal så have lægget ud til hvad den koster. Ja, men der skal jeg nok regne med, at vi skal lægge 25.000 ekstra i udbetaling. Ja. Og vil det være et problem? Men vi er jo heller ikke sikre på, om vi vil helt til at sælge vores bil. Nej, okay. Jamen, Så det... Hvad med 208? Ja. Hvis det var det. Skal vi hen og se, hvordan det er så? Vi tænker en koktur. Ja, så tager vi en tur den. Ja. Og tømmer vi afsted den. Hvordan kører den så, synes I? Jamen, den kører også godt. Og den er også, det kan også godt være, at det er sådan nok til vores behov. Jo. Det kan godt være, hvad er mest vigtigt for jer, når I nu skal vælge den her bil her? Er det pladsen, eller er det højden, eller indstillingen? Det er sådan det ene eller det andet også, men det må også være billig i drift. Det er også vigtigt. I og med, at vi har haft en forholdsvis dyr bil nu, så det vil gerne over. Og vi er jo pensionister, vi har ikke så mange penge. Billige i drift, de er i princippet billige i drift, alle de tre biler her. 2008, 208, 107. Men hvad er mest vigtigt? Ja, men det er nok økonomi, og det tror jeg. Ja. Om vi skal beholde sagen, eller om vi skal gå over det, så skal det i hvert fald være et bilalternativ, hvis vi skal holde det. En billig alternativ, så hvorfor en bil af de to her kunne du bedst tænke dig, hvis det skulle være, hvis du skulle vælge? Ja, 208 og 2008. Og så nok 208. Det er nok. Prøv at spørge, om der er nogle børn og nogle børnebørn. Det hjælper dig lidt. Og måske har det betydning for, hvilken bil de skal have. Ja. Har I børnebørn? Vi har... Nej, det ser det ikke ud til. Nu leger vi bare, at du har nogle store børn der også. Altså, du har faktisk nogle børnebørn. Lad os bare prøve at køre det lidt derud af. Ja, men det er også derfor, at gå over 208 nu, fordi de har jo faktisk ikke nogen børnebørn nu. Eller? Godt. Nå, men det er fint. Så det er bare fordi, det kunne, når I lige står sådan og vipper mellem, så bare for at hjælpe lidt, du ved, sagen videre et eller andet sted. Godt, så lad os bare fokusere på 208, så kører vi derfra. Vi kører ud over 208. Yes. Jamen, vi skal jo regne lidt på det her, og du skal jo ud over særten, der skal du jo så lægge små 20.000 i udbetaling. Og så kommer du til at sidde for 1.500 kroner. Var det noget, der kunne være acceptabelt med jeres økonomi? Eller hvad vi vil nok lige hjem over, tror jeg. Så vi skal lige snakke sammen. Så vi skal lige have et par uger til at hår. Et par uger? Okay. Jamen, så er hesten død. Hvordan Søren kommer vi videre her? Jeg spørger lidt ind til, nu har jeg talt lidt finansiering, måske for at afklare, hvad taler vi om? Vil det så være måneden, eller? Tag grøn afgift. Prøv at købe grøn afgift. Ja. Prøv at gøre hans udgifter i dag. Hvad betaler du for særligt i dag? Ja, der ligger vi jo faktisk omkring, 2300 om måneden. 2300. Så vil det jo næsten være halv pris. Det er selvfølgelig også. Ja. Hvad siger du? Jeg bruger de der dyre ting, brændstofbrug, forsikring, Ja. vedligeholdelse. Hvad koster den? I forhold til, det er fandme mange penge, hvis du begynder at lægge de der tal sammen. I forhold til en af de andre. Så er det jo lige pludselig mange penge, han sparer.
Så der er, prøv nu en eller anden, nu gør det lige færdigt nu, så sige, okay, så finder vi en eller anden øde, så det lavere, og så prøv at gå efter sådan en afslutning. Ja. Jamen, så er vi nede på 1498 kroner nu. Ja. Og så skal du så tænke på den lave årlige ejervækst, 580 kroner i forhold til staten. Ja. Og hvis du lægger det hele sammen, så får du jo en stor besparelse på årsbasis. Jamen, ja. Det er også godt, at vi skal have en hurtig følge på gang, så det er vi aldrig gjort. Så det vil vi godt sige deal, så. Ja, men har du Sådan. behov for, jeg går ud fra, at du har behov for, vi sætter sådan en startpakke. Ja. Hold nu. Der kan sådan en bakke og panel beskyttet sol til 2500 kroner. Er det noget, du er interesseret i? Ja, det kan vi godt, når det får det ud over så mange år, så er det ikke så meget. Og så med anhængerstræk? Jo, hvis. Nu er de for Brøndby, det passer. Det blev set. Nå, okay. de var Brøndby, så kan I trække med. Nu husker jeg ikke her, hvor længe har jeg haft bilen? 5 år. 5 år, okay. Hvor længe planlægger I beholde den her? Ja, men jeg tror, det er jo, hvis det er sådan en, der er billigt drift, så er jeg måske egentlig godt kunne se os i hvert fald i minimum 10 år. Ja, okay, var det ikke, så synes jeg, det er en rigtig god idé at investere i Nordmundbanen. Ja. Det forlænger. Ja. Han er stadigvæk fra Brøndby. Nå ja, det er nok svært derovre. Servicekontrakt, var det noget, vi kunne friste med? Ja, det kommer an på, hvor meget det skal give for. Ja, hvad var jeres kørselsbehov? Det var 15.000 om året. 15.000 om Ja, året. så det får det så meget igen. Nej, det koster 380 kroner, 80 kroner om måneden. Okay. Som en fast ydelse, og der kommer ikke ekstra. Og det dækker det hele. Det dækker det hele. Undtagen dæk. Ja. Det kan man selvfølgelig også lave en aftale. Ja. Om det koster så 100 kroner ekstra om måneden, hvis man har inklusive dækaftale. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, om det er noget, I føler for? Jo, vi vil egentlig gerne have sådan lidt tryghed. Lidt tryghed og sikkerhed, så det kunne egentlig godt være lidt attraktivt for os. Ja. Jamen, så lander vi jo på